Chokoladen er nu tempereret. Den er på arbejdstemperaturen. Vi har fyldt den på vores sprøjtepose. Vi klipper et lille hul. Og så laver vi nogle små plæsner, som jo er nogle små søde chokoladeknapper. Jeg synes heller, de skal være en smule for små end en smule for store. Og nu kan man se på chokoladen, at den er virkelig perfekt. Jeg kan se glansen i det. Og det her med chokoladeplæsner, der er jo ingen grænser for, hvad man kan komme på. Syltet appelsin, syltet citron, valnødder. Nu har jeg lige valgt sådan mine favoritter, mandler, pistache og tranebær. Det her det er jo en af juleklassikerne hjemme hos os. Der spiser vi ikke konfekt, som vi lavede i det store værksted. Det bliver altid lavet derhjemme i eget køkken. Der er altid en anden med pynt, nødder, appelsiner, tranebær. Og så laver vi altid klassikeren over dem alle sammen. Plæskneren, to plæskner lagt sammen med rigeligt onuga imellem. Og det er simpelthen sådan. Vi får jo lige et slag. Og mens det står lige og sætter sig helt, så skal man altid have et øje på sin chokolade. Hvor man helt tydeligt kan se, at de sætter sig i kanten. Og man kan også se, hvor hurtigt plæsknerne sætter sig. Nougat-klassikeren over alle nougat-klassikere. Nougat med mørk chokolade. Enten så elsker man det, og man spiser sig en mavepine til juleaften, eller så springer man over. Og i vores familie, der går der rigtig mange til de her juleaften. Nougat, små firkanter. Ikke for meget rulle, kun en lille smule rulle, for eller smelter nougat. Sådan. Og der. 1, 2, 3. Og det er jo det her konfektstykke, som står i køleskabet. Juleaften. Lige før de går ind på kaffebordet. Man har indtaget risalamanden. Og så tager man en... Nej, jeg tager slet ikke sej, hvor mange vi spiser af de her. Men den klassiske plæsner med nougat. Nougat-kiksen. Prøv lige at tage dem op der igen, fordi den tager vi selvfølgelig flyt. Nougat-plæsneren. Klassikeren over alle nougat-klassikere. Og nu kan I høre, hvor godt tempereret vores chokolade er. Det skal være et massivt knæk. Mørk chokolade nougat. Det er en af mine favoritter. En af mine favoritter. Måske dog din. Tak for, at du kiggede med på temperering af chokolade og plæsner. Det kan du sagtens lave i dit eget køkken.